Hej med dig. Kunne du godt tænke dig at finde ud af, hvad fladsyning er for noget? Og hvor mange vildt seje ting man kan lave med det, og hvor forskellige typer materialer man kan arbejde med? Så er du havnet det helt rigtige sted. Kom og kig. Fladsyningen kender de fleste fra de gamle hvide tekstiler, som vi finder på vores oldeforældres gamle tekstile genstande. Her er det en duftpude fra mine bedsteforældre. Og her er det en serviet, et lommetørklæde fra min morfar. Og her der er en lommetørklæde pose, hvor det er de små fine blomsterblade der er syet med fladsting. Herover der er det selve bladene og blomsterne, der snor sig i lange ranker, og så er der også et fint monogram mere der. Så har vi en gammel hvid krave her, en børnekrave, hvor fladsyningen ligger både rundt om bladene og i lange ranker rundt om her, snor de sig. Men jeg kan godt lide at bruge det til at brodere dødningehoveder med. Og så også lille tekst. Fladsyning kan man vælge at brodere alene som teknik. Men man kan også vælge at kombinere det med andre teknikker. Her der har jeg lavet en hel masse helt almindelige ligeud-sting på min symaskine for eksempel. Og på puden herover der har jeg valgt at kombinere det med en bund, sådan en vævet bund, der ligger inde i øjet og bare ligger sådan vævet løst hen over stoffet. Og på den lille røde fyr hernede, der er broderet med perlegarn. Der har jeg valgt at kombinere det med bagsting. Fladsyning på og med uld kan være en rigtig lækker ting. Uld det puffer rigtig godt og giver en masse lækker volumen. Der havde vi det inde i øjet. Og herover der har vi det som chartersting i månen, hvor stingene ligesom lapper over hinanden. Med en lidt tyndere uld. Herover der er det broderet med Amagergarn. Frihånd, som sådan rødder eller madikker, eller hvad man nu har lyst til, at det skal være her på uldflisen. Og herover der har vi den lidt mere klassiske form, hvor det er også broderet med chartersting i en flot lille blomst. Fladsyningen kan broderes helt alene, ligesom det er her i runerne, hvor der står godt øl, som er broderet med et tykt og kraftigt hørgarn, som fylder rigtig godt ud og puffer op af sig selv. Men med de lidt tyndere garner, så kan man gøre det, at man laver det ophøjet og polstret. Det vil sige, at man først broderer en række dobbelte forsting rundt om i hele kanten, og så fylder man ud med kædesting eller kontursting, og så bagefter så fylder man så ovenpå med fladsyningen. Og jeg kan røbe, at et af de her bogstaver har taget mig cirka en time at lave. Du kan brodere fladsyning på stort set hvad som helst. Her der er det et stykke gadekunst, jeg har 20 stjålet, som jeg har broderet på en lille vest. Du kan også brodere dit helt eget lille væsen i noget, det her det er noget, sådan noget rayon, nylon, et eller andet meget blankt garn. Men man kan også vælge at stitch-tagge på de puder, ens farmor engang i tiden har broderet. Her der har jeg stitch-tagget med fladsyning oven på min farmors korsstingspuder. Og herovre der har vi nogle frække små orme, der minger sig i blomsterne. Det var min introduktion til fladsyningen. Det er et kæmpestort univers med fladsyning, og man kan så mange forskellige ting med det. Der kommer en hel række instruktionsvideoer, der viser, hvordan man laver de forskellige ting, og med forskellige materialer, og ophøjet og polstret og det hele. Så abonner her på kanalen, så bliver du informeret om, hvornår det kommer. Og indtil da, så kan du stalke mig på Instagram og se, hvad jeg finder på at blade. God fornøjelse og rigtig god hygge.